Udendørs omgivelserne er jo det allerførste, som dine bryllupsgæster ser, når de ankommer til festen. Og derfor er det også en rigtig god idé at skabe noget stemning udendørs og lave nogle små dekorationer, fordi det er jo de små detaljer, der tæller. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan man kan dekorere et træ med rigtig få midler. Vi skal bruge nogle blomster, og så skal vi bruge noget stof, nogle glaskugler, som faktisk er nogle gamle julekugler, og så sådan nogle små pipetterør her. På denne her årstid, der er der jo ikke så meget spændende på træerne endnu. Der er ikke nogen blade eller blomster eller noget endnu, så derfor så vil jeg bruge træstammen her til at lave en fin lille dekoration. Jeg har købt de her små pipetter hos blomsterhandleren, og nu vil jeg sætte noget ståltråd rundt om dem, så vi kan få dem op og hænge i træet. Og som I kan begynde at se nu, så er det faktisk ikke særlig meget, der skal til, for at det her træ det får en helt anden fornemmelse. Det er totalt bryllup og forår og skøn stemning, og man kan se, der er blevet gjort noget ud af det. Det sidste, vi lige skal have, som er kronen på værket, det er faktisk at tage gammel julepynt. Jeg har de her glaskugler, som er sådan rimelig neutrale. De har ikke noget, der specielt signalerer jul over, så derfor synes jeg sagtens, de kan bruges til at pynte på sådan et træ, som det her. Så nu har vi fået det her træ i bryllupsklæderne, og jeg synes jo egentlig, det er utroligt, at man kan få så lidt til at fylde så meget, når man spreder det ud over et træ. Det, som er vigtigt, det er, at du køber nogle blomster, som har nogle store hoveder og som er lidt kraftige i farverne, fordi det giver den største effekt, når der kommer sådan nogle fokuspunkter. Og så er det fint, at glaskuglerne at de er så store også. Det har jo sådan nærmest ligner sådan nogle overdimensionerede regndråber. Og det her det er jo altså rigtig godt til foråret og efteråret og vinteren, hvor der ikke er så meget på træerne. Så giver det her en helt anden effekt.